Ja, Spris Slot er et utroligt spændende sted. Slottet er egentlig helt tilbage fra middelalderen, men i sin nuværende form, der er det fra omkring 1700. Ja, Spris Slot er mange ting. Mest kendt er slottet nok måske for, at det var her Frederik den 7. og den navne kun, de grev ind et Dannebrog. Kongeparret var ikke særlig populære i København, og de besluttede på et tidspunkt, at de ville ikke rigtig finde sig i, at man ikke kunne acceptere ind i de adelige kredse i København borgerligt gift. Eller det vil sige, at kongen var blevet borgerligt gift. Hun var jo ikke adelsdame. Så besluttede de altså, at nu skulle sommerslottet i Jægerspris Slot, det skulle være deres kongeslot, og det blev det. I dag er slottet et meget spændende sted. Der er café, der er stadigvæk børnehjem, der er over i hovedbygningen over, hvor I kan se folk er på vej ind til en rundvisning. Der står audienssalen stadigvæk derinde, hvor Frederik den 7. han sad og tog mod audiens.